Undskyld. Hej, det er tid. I dag vil jeg lave en ting, jeg lige har fået. Ja. Det her er den her lipsmaker. Cola lipsmaker. Jeg tager lige ud. Prøv lige at... Au. Det går i hvert fald mega godt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal tage nu. Jeg tager lige en saks. Ja, så fik jeg den lige op. Sådan her. Så den her ud. Jeg falder ned. Wow, shit. Det her. Nej, det er bare lige meget. Men det gør jeg ind. Ja, men igen. Den første er et, jeg ikke kan få. Jeg tager bare alt ud sådan her. Jeg ved jo ikke, hvordan man tager. Sådan. Nej. Men jeg starter med den her cola smager. Den her, som min kusine også har. Den dufter også. Og jeg elsker duften. Og så er den her i vanilje. Og så er den her i kirsebær. Og den her har jeg også, tror jeg. Det er den her. Hvis det er. Så er det den her. Det er Dr. Pepper. Den her. De dufter det samme. Jeg ved ikke. Men så er der den her. Bright lipsmaker. Hvad? No. Ja, men den dufter også rigtig godt. De her to Fanta. Det dufter mærkeligt. Ja, men jeg købte dem i Tyskland. Det gør jeg bare sådan her. Ja, jeg købte dem i Tyskland, men det dufter sådan så rigtig godt. Ja, men det er jo det. Vi ses YouTube.